Okay, hvad så? Det er rotten her. Ikke? Ja, ikke. Yes, i dag der skal vi simpelthen købe en af de nye biler. Og det skal være en Lada, fordi hvem kan ikke lide russer? Alle elsker russer, det ved vi jo alle sammen godt. Så, og vi bestiller den lige inde i min helikopter. Og det er den her. Hvad farve skal det være, Knight? Den skal være rød. Og sådan bliver det. En rigtig Lada, den er rød. Sådan der. Nå, jeg tænker bare, at vi ses derovre, og så tager jeg med hen til Los Santos Customs. Ja. Yeah. Så den skulle simpelthen komme. En lille bitte Lada. Nå. Yes, vi ses over i Los Santos Customs. Nå, men altså, så kører jeg lige ind og får lortet. Ej, så skal jeg repair. Fuck, man. Bombers, front bombers. Ja, vi snakker ikke om, at jeg ikke er i særlig højt level. Jeg kan ikke se en skid fra mit fucking webcam. Så det slår jeg lige fra, som så jeg ikke kan se det, men I kan se det. 73, hvad det sagde til mig. 73, 73, 64. Ah, men for fuck's sake. man kan få pop. Ej, det koster fucking 11.000. Yes, bombers? Nej, tak. Headlights. Skal der være sådan, skal de være dækket? Ej. Nå, vi tager altså lige Leary først. Det her skal vi have. Sådan, der står sugar bliver vodka, hedder det. Vi skal have vodka, 100%. Farver. Mirrors. Spejle. De skal jo sgu da helt derop, altså. Respray. Primer. Trim color. Hvad fuck skal vi have farven farve herinde? Hvor du var, det venter. Primary color. Jamen, den skal være grøn eller sådan noget. Hvad så sygt ud så? Den her. Og ikke altså bedre lige den i grøn. Det skal have en rigtig Lada farve ud. Hvad? Yes, de har den farve. De der Lada, de har tit den der meget karakteristiske grønne farve. trim color. Hvad farve skal vi have herinde? Jamen, det er inde i bilen. Vi skal have en skrigefarve. Altså, så tænker vi, at vi tager den sådan. Man kan ikke engang se, hvad farve det er. Okay, black. Nå, der er ikke en skid forskel. Og vi gør den sgu bare rød, altså. Why not? Roof? Ej. Vi skal på ferie! Vi skal sgu have det hele med. Ja. Yeah. Skirts, katune. Ja.
Nej, den her skulle man have på. Den her spoiler. Det er lige før jeg kunne overveje det, men jeg er ikke i højt nok level. Jamen jeg er ikke i højt nok level, jeg skal være level 63. Hvor du er. Den kommer på i morgen. Og så farve skal Windows være. Skal de bare ikke være helt sort? Ja. Jo, vi tager sgu også lige rage skirts på. Jamen, hvor er det godt det her, seriøst. Skal vi, jeg tænker, breaks, bombers. Skal, kan vi ikke lave det lidt om? Og det koster 11.000, og det magter jeg ikke lige at bruge på det her. Så vil jeg så hellere bruge det på dæk. Jamen, vi kan lige prøve at se, om der ikke er nogen. Hvad skal det være? Det skal være sådan nogle Moscow Lowrider Tuner. Det er ikke engang løgn, de er rigtig fede, dem her. Hvad med dem her? Kan de ikke godt gå? Men de er dyre. Den her. Hvor du er, det har jeg desværre ikke råd til. 10. Nej, jeg ved det. Nu er det 45.000. Nej, det ved jeg godt. Kan man godt lave... Nej, jeg skal... Muskel, Loretta, Hand. Det ser bare dumt ud, det her. Hvis det skal være noget, så skal det nok være... Hvad med dem her? De kan nok godt gå ind. Jeg skal bare lige ændre farve på den. Real color. Hvad farve skal de være? Hvad farve skal de være? Grønne. Den her, eller... Hvor fanden blev grøn af? Eller den her. Ja, det tænker jeg. Så! Ej, nej, nej, jeg skal... Yes, jeg skulle nærmest bare sætte pap over det hele. Skal jeg prøve at tage et ræs i den? Så et ræs. Det er bil. Ja, mod hinanden. Ej, den snart er 62. Shit, mand. Idiot. Jeg ved ikke. Nej, men jeg laver et ræs. Nå, jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video. Det kan bare bide min madras, eller slikker den.